skal aflevere. Jeg kan godt lide, at både mig og den anden Mikkel, vi sidder og optager lige nu, har YouTube. Oh my god. Så begynder jeg så at filme. Hej YouTube, mit navn det er Thor Abe. What the fuck? Det er en meget speciel race. De andre to, de sidder og spiller ved det med mods. Kæft, jeg kører hurtigt. Og jeg sidder og spiller uden mods. Det kan jeg Og godt jo, sige. Torbjørn, du skal høre den, når du kører fucking hurtigt. Jeg har gjort, jeg har kørt op på 170. Og jeg overhældt biler med det. Igennem nødsport, fordi jeg gider ikke at bremse jo. Hvem fanden gider lige det? Bare jeg vidste ikke man sov når man var skibet, hvis du. Jo, det gør man altså. Hold da kæft, jeg røg ud over mappet. Skal jeg også gøre det, eller? Nej, Jeg tager lige lidt speed på. det er da sjovt. Mikkel, er det ikke sjovt at bare køre? Jo. I sådan en Scania. Jeg ønsker, man I kunne få dag det så, her. i den her episode skal vi ikke bare, eller den her video skal vi ikke bare køre. Vi skal også se på nogle Scania. Jeg kører jo bare. Så jeg vil vende tilbage, når jeg har købt mit job færdigt. Jeg klipper dig bare ud. Kan man ikke det? Jo. Ja, okay. Det skal Hvis jeg du ikke. har det til den rigtige fil, så kan du. What? Har I prøvet at sætte sådan en horn på taget? Nej. Fuck, det lyder sjovt. Nå, ja. Jeg har det store roseblink på. Det har jeg også. Mikkel, skal jeg sende dig de der Scania T-mods? De Ikke lige virker jo. nu, jeg vil lige gerne have speedhack på. Hvorfor blev Scania T egentlig ikke med i Euro Truck Simulator 2, da det udkom? Er speedhack fjernet, fordi jeg kan ikke finde det. Hvorfor har de ikke bare sat den med til multiplayer? Ja. Med V8-lyd? Eller jeg kan ikke finde speed. Nå, der. Og det er mig, der Men ikke kan finde det. hvorfor vil du have det på i singleplayer? Altså tiden går hurtigt. Man falder hurtigt i søvn. Du lægger ikke mærke til, at bilerne kører hurtigere. Nej. Bilerne kører lige så hurtigt som dig, men du kommer hurtigere frem. Woohoo. Det gør bilerne i hvert fald også. Fordi de bliver bare ved med at køre jo. Hvor meget benzin har bilerne lige? de tanker jo aldrig, de kører ikke på det der ikon, der er tank. Hvorfor grinte du, Mikkel? Det var fordi, jeg ringede efter hjælp, ikke? Fordi jeg kørte galt, ikke? Så der hvor jeg spawner, ikke? Så flyver min lastbil op, på grund af min lastbil, den er for det første mega lang. Hende der har lavet Hello, er hun ikke dansker? Hun er englænder. Ja, hun bor i London, ikke? Jo. Jeg så hende på YouTube, hvor hun kørte med en anden rundt i en bil. Fuck, det var sjovt, så sang hun Well, it is me and Lady. Ja. Har du også set den? Ja, jeg Ja. har set den. Jeg har også Jeg set ved- den med Run Direction. Jeg har også set den med Justin Bieber. Det er der. Fuck, det var sgu endnu sjovere at se. Bare høre ham synge, ikke? Det lød hæsligt. Fuck, jeg var flad. Nu skal jeg koge nogle humpler, så sænker jeg farten. Jeg tror at godt nok dem, der ser den her video ved mig, ikke? Og de kommer nok til at grine, hvor dårligt jeg kører, men sådan er jeg kører. Når man kører kun med tastatur lige nu, så... Mikkel, du har lovet dig, du kører frem med dit job, ikke? Så du skal køre det færdigt i dag. Nej. Jeg har bare sagt op. Spændende, mand! Hvad? Har du sagt dit job op? Ja. Hold da kæft, mand. Den der video der, var det bare en test, eller hvad? Ja, det tror jeg. Jeg prøver lige at stoppe den. Hvordan stopper man den så? Du Har går du bare lavet en ud, og knap så, til så trykker du bare Hvorfor stop. laver du ikke bare en Mm. knap til det? Det har jeg da heller ikke. Gør det, fordi... Du kan jo bare klippe det ud, jo. Ja. Jamen, hvis I laver en knap, jo, så kan I Hvordan lige ser jeg så spænde- videoen? Du skal finde en mappe, du har sat det i. Du skal Filer. finde- Jaha. Fuck, jeg har lidt plads tilbage. Nej, altså jeg mener, inde på OBS, der er der noget, der hedder filer. Han mener på sin computer. Nej. Mikkel, han mener på Ja, sin det ved jeg computer. godt. Men der er filer på din OBS. Hvor? Helt oppe i venstre hjørne. Nå, ja. Og så trykker du åben i optagelsen-mappen. Og der ligger de. Jeg tror, det var den der, for der står 18 der.
Og det var bare det, så kan du se den. Nej, det her hvor vi spiller Minecraft. Det er altid den første, tror jeg. Det er sort. Jamen, så er den her ikke. Så det er godt nok sjovt, den ikke er der. Hvorfor fuck gik der kører på motorvejen? Hvis jeg ramte den ikke. Min Det ligger lastbil, ved mig. min lastbil har været smadret, hvis den kunne have gået på motorvejen, så jeg blev nødt til at gå en modsatte vej bag. Hold kæft, jeg ligner en idiot. Når du kører? Nej, Eller dit camp? camp. Nå, Kom, den du er her flyt. ikke. Fuck det. Nå, men så er det fordi, den ikke, måske, jeg Okay. ved ikke, hvad der er galt. Nå, men du optager bare så. Ja, men jeg sidder stadig og optager. Ja, okay, nu vil jeg prøve med en anden Siden jeg lastbil. kører så dårligt, så Okay. er det fordi, at jeg har speedhack på. Du vil sige stille. Bare tage et video, jeg skulle bare lidt ned. Bare lige høre efter, om mor kalder. Okay. Nå Mikkel, jeg kommer måske hjem til dig kl. 10 i morgen nu. Gør du? Mikkel! Ja, kæft, han er irriterende. Det var ikke en vilje. Det var ikke med vilje. Senere så skal vi tre prøve at spille det der survival games. Ja! De har fået Minecraft. Lucky Blocks med. Ja, tager vi an. Men jeg skal lige være færdig med min job Jeg først. skal fandme op. Hvor langt skal I køre? Jeg er i gang med at lave en ny lastbil. Jeg skal til køre 15 timer. Det ser så spastisk ud. Hvad nu? Prøv lige at tage screenshot af det. Jeg prøver lige at uploade det. Har du uploadet det? Ja. Kan jeg ham da ikke snart holde kæft med sig? Du har også 63 billeder at holde det kæft. Prøv lige at sende Mikkel link ud. Fuck, den er grim. Fuck, den er grim. Han Fuck, det er så spastisk. Prøv at gå ind og kigge, Mikkel. Men jeg kan se den bare sådan. Ser den ikke spastisk ud? Jo. Hvad er det for en måde, du holder på med de andre billeder, Mikkel? Når du har taget et billede med den skærn, jeg til som du kører nu, eller hvad? Nej. Eller du kører det før? Før. Så er der billeder, hvor du bukker under jorden, hvor jeg var på vej hen til smadre dig. Ja. Det var sgu hyggeligt. Danre. Flyt jer, men jeg kommer med togerne og smadrer jer. Jeg løber som en psykopat, jeg kører. Du er også en. Fuck dig. Jeg lyver jo ikke, jeg siger bare sandheden. Fuck dig. Så siger jeg bare takker i lige måde, skat. I ved godt, jeg skal køre en mega stejl bakken nu. Skal du? Ja, jeg skal, skat. Hold. Hold. Bare sjovt at sige til. Det er slet ikke fordi jeg kører så sjovt sammen. Fuck Mikkel, du lyder. Mærkeligt. Fuck, det er mærkeligt. Lad grin gå. Mikkel, har du fået energidrik, eller hvad? Men jeg tror bare, han er en pige. Men på den tidspunkt, så smutter jeg i hvert fald. Hvorfor? Fordi han går jo i seng. Hvorfor? Ja, hvorfor tror du? Eller han går ind og hører musik og spiller lidt selv, jo. Hvorfor? Det har man også lov til. Hvorfor? Altså, jeg kan også bare sige, at jeg går nu, jo. Ej, lad være. Ej, jeg Hvorfor griner du? Men du er. Så er der være. Skal vi ikke hedde Anne, Josefine og Katrine? Nej. Og så skal vi have ham, der hedder Frederikke. 2 gange kan du huske, da vi havde det der... Så lad dig være. Trine og Signe på... Fuck, det var grineren. Hey.
Det gjorde ikke noget. Så. Jeg kan bare se alle mine views. Dem der ser den her video, I kommer til at Ej, grine af, hvor hvor sjovt. dårligt jeg kører. Så er det derfor, der bliver ringet til mig. Hvorfor? Hvad? Har du kaldt? Jeg har ikke hørt dig. Det er fordi dem jeg snakker med, de larmer. Mor? Ja da. Mor? Kan du ikke lade mig at spise i mellemtiden? Det er ikke bare sådan toast. Toast. Bare en, og så skal jeg nok komme ned og hente den. Jamen, tak for lort, så lægger du også bare på. Fuck da hende. Hørte I det? Ja. Var I ved at dø af grin? Sammen med din nye... velkommen til YouTube, bro. Hvem? Dig. Jeg kunne Jamen, bare høre, hvad du sagde til hende. Skal vi se, om der får flest ser på en YouTube-video? Jeg tror godt, jeg kunne slå din på 10.000 seere. Mikkel fra København, tror du, jeg godt kunne slå den på til 4.000 seere? Ja. Du, den der video med... Ja, den har allerede slået jeres video til sammen. Mikkel, du har ikke engang lagt nogen video ud, så jeg har allerede slået din. Problem. Ja. Ja, det er mors familie. Hvorfor laver vi ikke trækken episoden fra Free Will Prison? Prison to kill it. Nej. Nej, Fordi det er når, det vi faktisk kommer op, ikke. når vi kommer op i B jo, ikke? Så er vi jo heldige. Så Jeg kører på en vej, hvor man kan falde ned og dø, ikke? Og jeg kører bare til med 150, og kører bare en modsatte side. Med rotorblinker og nødblink tændt. Mikkel, har du egentlig hørt, at min mor har fået sin nye bil? nej. Nå, hun har fået sin Fiat. Ja, okay. Er den dyr? Jeg har brugt 100